Kender du til det at miste kontrollen over for dit barn? At du kommer til at sige og gøre ting, som du bagefter bare fortryder? Hvis ja, så har jeg noget sårbart, men meget vigtigt, som jeg vil dele med dig lige nu. Jeg vil dele mit absolut laveste punkt i mit liv som nogens mor. Det var den dag, hvor jeg mistede kontrollen fuldstændigt over mig selv. Det blev også den dag, hvor jeg for alvor begyndte at tage ansvar for mig selv og for mine reaktioner. Det var den dag, hvor alt, som jeg vidste med min forstand, det røg fuldstændig ud af vinduet, og mine instinktive reaktioner, de tog komplet over. Jeg var ude af kontrol den dag. Det var den morgen for 4 år siden, hvor jeg skulle have min yngste datter ud af døren og i skole, og jeg kunne se, hvordan tiden den gik helt af sig selv, og viserne nærmede sig med hastige skridt den tid, hvor klokken ringer ind. Jeg kunne se, at hun lå på sengen helt spændt som en flitsbue, og alle mine gode guidninger og mine krav, de gled fuldstændig af på hende, som om hun var dækket i teflon. Intet virkede. Og ved Gud, jeg prøvede at huske på den ene efter den anden gode strategi og redskab. Og det var som om, at min hjerne den lukkede mere og mere ned, jo mere frustreret jeg blev. Jeg kunne simpelthen ikke komme på alle de gode idéer. Og jeg blev frustreret, for jeg kunne se, at intet, jeg sagde eller gjorde, rykkede min datter en tøddel ud af flækken. Og indeni kunne jeg mærke, hvordan min puls den bare steg, som om den løb om kap med viserne. Jeg hørte den der indre stemme, der kværnede. Den sagde, så kommer du for sent igen, og hvorfor kan du ikke bare få din datter ud af døren? Hvorfor kan du ikke få hende til at gøre sig klar? Du burde kunne klare det. Du er jo den voksne. Og jo mere jeg lyttede til den stemme, jo mere gik frustrationen over i vrede. Jeg tænkte, det kan da ikke passe. Hvorfor skal det være så svært? Det er jo helt urimeligt det her. Hun vil jo bare ikke. Og lige der slog det sådan en slags klik. Jeg hæv hende ud af sengen. Jeg skubbede hende ud af værelset. Jeg bukserede hende ud af fordøren, uden sko og jakke på. Jeg havde fat under hendes arme, imens hendes bare fødder de forsøgte at stride imod. Jeg sagde med høj stemme, du skal i skole nu. Og jeg kunne sagtens se, at der flød tårer fra min datters øjne, men det var ikke nok til at stoppe mig. Jeg var nærmest blind af vrede, som om jeg stod midt i mit livs kamp og bare skulle vinde. Hvor var det bare en total forfærdelig aflevering. Jeg havde vundet, men indeni der føltes det, som om jeg havde tabt alt. Da jeg igen sad i bilen, så kunne jeg mærke, hvordan skammen den rullede ind over mig som store, tunge bølger. Og lige der besluttede jeg mig for aldrig mere. Det ramte mig som et lyn, at jeg fuldstændig havde glemt min egen holdning om, at børn gør det godt, hvis de kan. Og hvis ikke de gør det godt, så er det fordi, der er noget, der bøvler. Noget, som skal kigges på og løses. Så jeg besluttede mig for at stoppe fuldstændigt op. Sænke mine krav til min datter, fordi jeg nu kunne se, at hendes modstand, det var et udtryk for, at hun gennem en længere periode havde været så overbelastet. Og at jeg med mine krav var kommet til at belaste hende yderligere. Sorgen og skyldfølelsen, som det vagte, var massiv. Men der fulgte også en lettelse, da jeg indså, hvad det var, der foregik. Så grunden til, at jeg fortæller dig den her historie, det er, at det, jeg oplevede, det er fuldstændigt almindeligt menneskeligt i livet som mor, når vi aldrig nogensinde har lært at regulere vores følelser. At vi kapres af vores automatpilot, så vores følelser og instinkter tager over. Og jo mere vi kapres, jo mindre selvreguleret kan vi være. Udkommet er, at vi mister kontrollen over os selv, ligesom jeg gjorde. Sådan virker vores menneskelige sind. Den gode nyhed er, at vi med et enkelt greb kan skifte vores perspektiv, så vi ser vores barn indefra. Og det er den direkte vej til at regulere dig selv, så du kan blive ved med at passe godt på dit barns selvværd, selv når dit barn ikke vil, som du siger. Så du ikke kommer til at plante sådan en lille spire i dit barn af forkerthed, når du er frustreret. Så du kan bevare roen, selvom dit barn udviser frustration, går i baglås eller fjumser rundt og laver alt muligt andet end det, som det skal. Hvis der er noget som helst i min historie, der vækker genklang i dig, så kan du med et klik herunder få adgang til min guide med det magiske greb,
der øjeblikkeligt giver dig ro, når der er optræk til konflikt. Tjek det ud.